Hull Speedway afvikles i år efter helt nye regler. Mens VM-titlen tidligere blev placeret efter et enkelt løb, skal der i år køres tre gange om det verdensmesterskab, som Danmark har vundet de sidste tre år i træk. Og Danmark fik en fin start, da man i aftes i Göteborg gennemførte den første af årets tre VM-afdelinger. Danmark vandt foran Sverige, England og USA, og her i aften fortsatte konkurrencen mellem verdens fire bedste speedway-nationer, så på Vojens Speedway Center, der var rammen om den anden af årets tre VM-afdelinger. Der var godt 8.000 forventningsfulde tilskuere, og de blev da heller ikke skuffet over den danske indsats i hvert fald. Vi kommer ind i konkurrencen her i Vojens, hvor vi er ved at gøre klar til det 9. heat. Og forløbet er det gået vældig godt for Danmark også i denne anden VM-afdeling. Danmark har på førstepladsen i øjeblikket 19 point. På andenpladsen ligger USA med 13 point. På tredjepladsen Sverige med 8 point. Og på fjerdepladsen England med 7 point. Og her i dette 9. heat skal vi se Chris Morten fra England i den røde hjelmfarve. Vi skal se John Jørgensen fra Danmark, der erstatter Jan O. Petersen, som var udsat for et styrt i 3. heat, dog ikke alvorligt. John Jørgensen har blå hjelmfarve. Sam Amolenko fra USA har den hvide hjelmfarve, og endelig starter på yderbanen Jan Andersson fra Sverige i den gule hjelmfarve og ryg nummer 13. John Jørgensen erstattede også Jan O. Petersen i omkørslen i 3. heat, som John Jørgensen vandt, og han er altså med igen her i dette 9. heat. Og det er John Jørgensen med den blå hjelmfarve, der er på andenpladsen. Det er lidt overraskende svenskeren Jan Andersson, der er kommet på førstepladsen, kommet bedst fra start, men John Jørgensen ligger i øjeblikket til 2 point på andenpladsen. På tredjepladsen har vi Chris Morton fra England, og sidst i feltet ligger i øjeblikket Sam Amolenko fra USA. Sam Amolenko er ved at komme forbi den engelske kører Chris Morton, men det ser ikke ud til, at hverken englænderen eller amerikaneren kan komme op at true VM-debutanten John Jørgensen, der holder andenpladsen efter Jan Andersson her, hvor de fire kører har godt en omgang tilbage. Med Jan Andersson fra Sverige, der jo ret så overraskende ikke kvalificerede sig til den individuelle VM-konkurrence, der køres i Katowice i Polen den 30. august. Men her i aften er han, som også tilfældet var i går i Göteborg, godt kørende og får 3 point til Sverige, 2 point til Danmark, 1 point til USA og 0 point til England. Efter sejren i Göteborg i aftes er det jo et faktum, at Danmark på visse betingelser kan sikre sig verdensmesterskabet både reelt og formelt allerede her i den anden VM-afdeling i Vojens. Det der skal til er, foruden en dansk sejr naturligvis, at Sverige skal slutte sidst og England på tredjepladsen. Så vil ingen af de tre konkurrerende nationer kunne nå at indhente Danmark, når der køres den tredje og sidste VM-afdeling i Bradford næste søndag. Men det ser ikke ud til, at Sverige bliver sidst i aften. I hvert fald ligger svenskerne i øjeblikket på tredjepladsen med 11 point, USA er på andenpladsen med 14, og Danmark fører konkurrencen med 21 point. Sidst ligger skuffende England med bare 7 point. Vi er ved at gå klar til det 10. af de i alt 20 heat, der skal køres på Vojens Speedway Center. Og vi har Kelvin Tatum, den engelske reservekører med den røde hjelmfarve. Med den blå hjelmfarve er det Tommy Knudsen, der ikke har været så godt kørende i aften. Han har hidtil kun opnået en anden og en tredjepladsen i aften. Så har vi Rick Miller fra USA, som er reserve for Bobby Schwartz, der ikke kommer til start, fordi Bobby Schwartz var involveret i et styrt sammen med Jan O. Petersen, men ingen af de to kører er kommet alvorligt til skade, men alligevel så fortumlet, at de har valgt at lade være med at stille op. Og endelig, som den fjerde deltager i dette heat, Jimmy Nilsson fra Sverige med gul hjelmfarve på inderbanen. Men lad os se, om det denne gang skal lykkes for Tommy Knudsen med den blå hjelmfarve at få sin første heatsejr. Det ser i hvert fald foreløbig lovende ud. Tommy Knudsen fører dette heat foran Jimmy Nilsson fra Sverige. På tredjepladsen har vi i øjeblikket Kelvin Tatum fra England, og sidst ligger Rick Miller fra USA. Men en sikker føring til Tommy Knudsen, der kører roligt og sikkert på sin maskine, kommer ud i banens idealspor og har fuld kontrol over begivenhederne. Han var jo udsat for et grimt styrt i Göteborg i aftes, Tommy Knudsen, men er nu åbenbart ved at være ovenpå igen. Har som sagt en tredje plads tidligere i aften og en anden plads, og nu ser det ud til, at Tommy Knudsen sikrer Danmark yderligere 3 point,
så Danmark nu kommer op på 24 point. Det bliver en første plads til Danmark, en anden plads til Sverige, og en tredje plads til England og en fjerde plads til USA. Vi er småt klar til det 11. heat og kan konstatere, at Danmark i øjeblikket har 24 point på førstepladsen. På andenpladsen er der langt ned til USA, der kun har 14 point. Danmark fører altså med 10 point på nuværende tidspunkt. På tredjepladsen ligger Sverige med 13 point, og sidst ligger England med 8 point. Det kan nok undre nogen, at svenskerne tilsyneladende er ved at komme så godt med, som tilfældet er her i Hold Speedway. Sverige blev nummer 2 i konkurrencen i aftes i Göteborg, og truer i øjeblikket USA kraftigt til også at få andenpladsen her i Vojens. Svenskerne havde jo sin storhedsperiode inden for Hold Speedway-sporten i midten af 1960'erne, hvor svenskerne vandt verdensmesterskabet flere gange. I alt har svenskerne vundet VM 6 gange, sidst var i 1970. Men nu ser det ud til, at de unge svenske speedway-kører er ved at få den internationale erfaring, der skal til for at kunne true to eller så traditionelt store speedway-nationer som USA og England. I dette heat, i det 11. heat, der skal vi blandt andet stifte bekendtskab med den nidobbelte danske verdensmester Erik Gunnarsen, der har kørt helt suverænt i aften. De to gange, han har været på banen her i Vojens, har han vundet suverænt og har altså 6 point, og i øvrigt har Hans Nielsen, hans evige konkurrent, gjort ham dette kunststykke efter. Hans Nielsen har også 2 heatsejre og i alt 6 point. Nu skal Erik Gunnarsen altså med den blå hjelmfarve være på inderbanen i dette heat, og han skal i konkurrence med Neil Evitts fra England i den røde hjelmfarve, med Lance King i den hvide hjelmfarve fra USA, og inde i gul hjelmfarve Per Jonsson fra Sverige. Og ja, Gunnarsen har altså i dette heats fordel af inderbanen. Ved siden af ja, Gunnarsen ligger Lance King. Ved siden af Lance King har vi Neil Evitts fra England og yderst Per Jonsson fra Sverige. Og det bliver endnu en gang en virkelig god start af Erik Gunnarsen, der er i spidsen, kommer bedst ud igennem det første sving og allerede inde i idealsporet har fuld kontrol over begivenhederne, ser det ud til Erik Gunnarsen. Pænt forspring ned til svenskeren Per Jonsson. På tredjepladsen har vi Neil Evitts fra England, og så har vi en kører, der er udgået, nemlig Lance King fra USA, der har haft motorstop og nu befinder sig inde på inderkredsen og er væk. Men altså Erik Gunnarsen stadigvæk foran. Svenskeren Per Jonsson holder andenpladsen, og på tredjepladsen har vi et af de nye navne i engelsk speedway, Neil Evitts. Men nok en skuffelse for engelsk speedway, at man klarer sig så dårligt, som tilfældet har været her i Vojens. Englænderne ligger sidst med kun 8 point, og det ser ud til, at Neil Evitts kan få et enkelt point her, så England kommer op på 9 point. Men det er vigtigt at konstatere nu, at Erik Gunnarsen sikrer sig sin tredje heatsejr i træk, og dermed bringer han Danmark op på en suveræn føring. Danmark får nu 27 point og fører VM-konkurrencen meget klart. England havde sat Kelvin Tatum ind i 11. heat i stedet for Neil Evitts, så det var altså Kelvin Tatum, der sikrede England 9 point, men det ændrer ikke så meget på den situation, at England kun er sidst i konkurrencen om verdensmesterskabet med 9 point. På tredjepladsen ligger USA med 14, på andenpladsen ligger nu Sverige med 15, og forrest ligger Danmark med hele 27 point. Det ligner dansk paradekørsel her på Vojens Speedway Center. Danskerne dominerer den internationale speedway-sport fuldstændig og aldeles. Danmark har jo vundet VM-titlen de sidste 3 år i træk, og alt tyder på, at Danmark nu bliver holdverdensmester for 4 år i træk. Der er ingen nation, der før nogensinde har præsteret at vinde holdverdensmesterskabet 4 år i træk. Vi skal se det 12. heat, hvor Hans Nielsen er dansk deltager. Hans Nielsen har tidligere på aften sat banerekord her i Vojens med 58,8 sekunder for de 4 omgange. Hans Nielsen har blå hjelmfarve på banen ved siden af inderbanen, og Hans Nielsen kommer bedst fra starten. Lad os se på yderbanen. Trues han lidt af Simon Wick fra England, men Hans Nielsen har afvist englænderen Simon Wicks angreb. På tredjepladsen har vi den svenske kører Erik Stenlund, der jo ellers mest er kendt inden for i speedway-sporten. Erik Stenlund er reserve, men er kommet med her i stedet for Tommy Nielsen. Men forrest med et stort forspring er det Hans Nielsen fra Danmark, og så er der en af kørerne, det var svenskeren Erik Stenlund, der styrtede. Han er kommet op igen
og optager forfølgelsen af de tre andre. Men stor, stor spredning i feltet, og her er der en omgang tilbage, hvor Hans Nielsen har spidsen stadigvæk. Hans Nielsen foran Simon Wick, og på tredjepladsen er det Sean Moran fra USA. Og det bliver nok også rækkefølgen i mål, det vil sige 3 point til Danmark endnu en gang. 2 point til Jeremy Doncaster fra England, og hvem får så et enkelt point? Ja, det bliver Sean Moran, selvom hans maskine er sat ud, så kommer han over stregen og får et enkelt point for USA. Men altså, ny stor dansk præstation. Danmark fortsatte resten af konkurrencen i ren opvisningsstil. Af tidsmæssige og tekniske grunde har vi ikke til denne udsendelse billeder klar fra de sidste heat. Det er kun godt en time siden løbet i Vojens sluttede. Men vi skal naturligvis notere, at Danmark sluttede som verdensmester for hold, både formelt og reelt. Danmark opnåede i alt 48 point. USA blev nummer 2 med 29 point, England nummer 3 med 23 point, og Sverige sluttede sidst med bare 19 point. Og dette resultat var lige netop det, der skulle til for at sikre Danmark verdensmesterskabet allerede i den anden af de tre VM-afdelinger. For hvis vi her ser på den samlede VM-stilling efter Vojensløbet, så har Danmark nu 6 point, og de tre øvrige nationer har kun 2 point. Og da en sejr på næste søndag i Bradford giver 3 point, så kan ingen af de andre lande nå op på siden af Danmark. Danmark er altså verdensmester for 4 år i træk, en enestående præstation i speedwaysportens historie. Markante idrætspræstationer, nemlig det verdensmesterskab i holdkørsel, som Danmark sikrede sig i Speedway sent fredag aften, og det var jo for 4. gang i træk. Og dermed sidder Danmark fortsat på samtlige Speedway-sportens verdensmesterskaber. Holdtitlen blev allerede sikret i den anden af tre planlagte afdelinger, og dermed er den tredje og sidste afdeling på næste søndag i Göteborg ganske uinteressant, i hvert fald set fra et dansk synspunkt. Men senere på måneden, den 30. august, skal der køres om speedwaysportens individuelle verdensmesterskab, og det foregår i Polen, og meget tyder nu på, at det vil udvikle sig til en duel mellem de danske parverdensmestre Erik Gunnarsen og Hans Nielsen. Danske speedwaykører er i disse år bedre end alle andre, viser resultaterne. Og det er der mange forklaringer på, men grundlaget for succesen blev for de fleste vedkommende lagt i de helt unge år på knallerbaner rundt om i landet. Danmark har været et forgangsland inden for knallersporten, og vores største speedway-navne i dag fik virkelig et forspring, da de i de helt unge år snusede til atmosfæren omkring rundbanesporten længe før deres nuværende konkurrenter. Det er en tommelfingerregel inden for speedway-sporten, at det er 50% manden og 50% maskinen, der skaber resultaterne. Manden vil i den her sammenhæng sige kørernes fysiske og psykiske tilstand. Og på det område er det i inderkredsen en kendt sag, at Erik Gunnarsen, Hans Nielsen, Tommy Knudsen og alle de andre lever meget mere seriøst, end konkurrenterne gør det. I opbygningsfasen handler det for danskernes vedkommende om løbetræning, vægttræning og andre fysiske udfoldelser. Tobak og alkohol er bandlyst. Man har kort sagt levet og lever som andre topidrætsfolk, der ikke overlader noget som helst til tilfældighederne. Det samme er tilfældet, når det drejer sig om motorcyklen. Også her har danskerne et forspring til konkurrenterne, der ikke er nær så minutiøse i deres maskinpleje. Som danskerne siger, der er ikke en møtrik, der bliver skruet på maskinen, uden at vi ved, at den sidder ordentligt fast. Så det skal være således, at hvis ikke jeg kan genvinde mit verdensmesterskab i år, så skal det være for, at jeg ved inderst inden, at jeg har gjort alt, hvad jeg kunne for det. Alt det foreliggende arbejde, som ligger i det, med klargøring af materiellet, mekanikerne og motorerne og min egen fysiske form og også min psykiske form, den skal være bygget op, således at går jeg hen og bliver slået ned på dagen, så er det fordi, den kører, der gør det, så har han arbejdet hårdere for det, end jeg har. Og det er ligesom, det er den måde, jeg har set på det de senere år, at jo mere arbejde man lægger i det, jo mere får man selvfølgelig ud af det. Og derfor gør jeg sådan. En psykisk balance skal også være i orden nu her op til VM-finalen. Man skal også tro på sig selv selvfølgelig. Vi er jo alene på motorcyklen. Der er jo ikke, det er jo ikke team eller
på nogen anden måde. Man er sig selv med det, og man skal selvfølgelig tro på det for at opnå noget i sport. Jeg tror, det er sådan inden for alle sportsgrene. Selvfølgelig skal man tro på sig selv også. Ellers så er man jo slået på forhånd, inden man kommer ud. Men du ved, det er ikke noget, jeg normalt går og blabber op med, at det er den bedste. Selvom så er det. Jo mere arbejde man lægger i det i ryttergården og før løbende, jo mere kan du slappe af på selve løbsdagen og koncentrere dig om de fem heat, du har. Og jeg har det sådan, at jeg kan ikke lukke det helt ud. Jeg skal være med ligesom involveret i, hvad der sker hele tiden. Og jeg har også nogle meget dygtige mekanikere, som står bag mig og hjælper mig. Så det er et teamwork, som har givet bonus i hvert fald de sidste par år. Hvor god en mand som for eksempel Erik Gunnarsen, verdensmesteren, er til at køre speedway, det fik man sent fredag aften i Vojens et godt eksempel på, da Danmark blev holdverdensmester. Han viser det i dette heat, hvor han har blå hjelmfarve, og det er pudsigt nok det eneste heat, som Erik Gunnarsen ikke vandt. Men netop i dette heat, hvor Erik Gunnarsen for en gang skyld får en håbløst dårlig start og kommer sidst ind i det første sving, viser han hele sit repertoire. Prøv at lægge mærke til ham her, han er stadigvæk bagerst i feltet. Det overhaler den første af kørerne. Læg mærke til hans placeringsevne på banen, hans svingteknik og hans ukuelige fighteregenskaber. Her er han nu kommet op på anden plads. Simon Wick fra England, der fører. Og så angriber jeg Gunnarsen ham indenom og kommer forrest her. Simon Wick svarer tilbage og kommer foran Erik Gunnarsen. Men netop i dette heat viser Erik Gunnarsen, han mere end nogen anden har dræbt myten om, at det i speedway bare gælder at komme ned i første sving, så har man vundet. Om 3 uger gælder det så det individuelle VM, hvor du er verdensmester, Erik, og din værste konkurrent står her ved siden af Hans Nielsen. Op til det VM i Katowice, der har Hans engageret den tidligere mangedobbelte verdensmester Ivan Major. Hvorfor har du gjort det? Ja, hvorfor har jeg gjort det? Altså i år, eller nu har jeg været 2 af de sidste 2 år i VM, og i år har jeg ligesom besluttet, altså nu skal det være, okay, det besluttede jeg også de sidste 2 år, men i år vil jeg ikke overlade noget til tilfældigheder. Så jeg har spurgt Ivan, fordi han har kørt mange løb i Polen, han har vundet flere VM i Polen, og nu er Polen et specielt land, så jeg tror ligesom, at det vil hjælpe mig, hvis jeg har en som Ivan med til at give det gode råd i Polen, for ligesom at organisere det hele VM'et. I den tredje og sidste konkurrence om holdverdensmesterskabet, som blev kørt i Bradford i England. Danmark sejrede med 42 point foran England med 30 point, mens USA og Sverige fik henholdsvis 29 og 19 point på de 2 næste pladser. Allerede inden sidste afdeling her i Bradford havde Danmark jo sikret sig det 4. holdverdensmesterskab i træk. Alligevel kunne de engelske tilskuere glæde sig over en ny dansk opvisning, hvor især Tommy Knudsen imponerede med 13 af 15 mulige point, hvilket gjorde ham til dansk topscorer. Også den lille Jan O. Petersen, der i den gulsorte hjelmfarve vinder dette heat fra yderbanen, klarede sig fint. Med 9 point blev han den tredje bedste danske kører. Verdensmesteren Erik Gunnarsen havde for en gang skyld ikke nogen god dag. I sit første heat kiksede han starten og kom sidst i mål, og senere fik han maskinstop og blev for anden gang noteret for 0 point. Selvom Erik Gunnarsen således ikke indfriede forventningerne, fik Danmark aldrig på noget tidspunkt problemer med at besejre de 3 konkurrenter. For sammen med den velkørende Tommy Knudsen havde Danmark i Hans Nielsen VM-stævnets bedste rytter. Hans Nielsen opnåede 12 af 15 mulige point, og der skulle et motorstop til at forhindre ham i at score maksimum. Men her kan vi altså glæde os over Jan O. Petersen, der kørte sikkert og fornuftigt i mål som heatvinder her. Han opnåede som sagt 9 point. Og placerede sig faktisk foran Erik Gunnarsen, som for en sjælden gang skyld blev dårligst placeret på den danske topscoreliste. Og her er det danske hold, der har vundet verdensmesterskabet i speedway for 4. år i træk og for 6. gang i alt. Danmark vandt konkurrencen med 42 point foran USA, England og Sverige, der nu må rykke ned i anden division.